Det var uhyrligt ringe af mig, og det skal jeg igen, det skal jeg beklage. Så, men ikke andet end desto mindre, så er det altså tid til, at vi i hvert fald skal forsøge igen at få fat på et ordentligt Wyvernay den her gang. Og ikke kun blot et level 32 Poison Ale, som jeg altså har valgt at spise. Så simpelthen en eller anden grund, fordi jeg synes simpelthen, et level 32 er ikke det værd at hash. Så en anden ting, jeg lige fandt, det var den her lille beauty, der går her bag mig. Og I tænker nok, jamen siger jeg, du vil da ikke have den der lille minibus derude? Nej, det vil jeg ikke. Der går en anden lille ting hernede, som jeg gerne vil have på et andet tidspunkt. Ikke det her afsnit, det når vi ikke, men det går lige der. Kan I se det? Mhm. Den er i level 44, nej 144, en lille male giga. Som I ved, så har jeg altså bare et eller andet med de her bæster her, og jeg ved ikke hvorfor, det er den ikke æder den her Diplo her. Det er sådan lidt mærkeligt. Den vil gerne gå efter mig, virker det til. Det vil du gerne have. Nå, det er godt. Nå, så begynder du at spise den. Jeg kunne heller ikke forstå det. Ja, jeg spiste bare den, det var ondt. Og tager du den der også? Ja, sådan. Der var nogen af jer, der skrev som kommentar under den sidste video, jeg lagde ind. Jamen, Sirk, du gider jo ikke spille herinde. Det er jo, altså, det er så tydeligt at mærke på, at du ikke gider spille herinde. Ah, det synes jeg altså ikke. Det er altså ikke, fordi jeg ikke gider at spille herinde. Altså sådan som personligt, men altså, vi startede nogle få stykker herinde, og nu er vi ingen. Så man kan sige, I skal jo prøve at kigge på det sådan, og så tænke på, jamen, de ting, som jeg ligesom gerne vil have lavet sammen med nogen, er ikke en mulighed, fordi jeg spiller herinde alene selv, kan man så sige. Og det må jeg jo så, det må jeg så holde fast på og gøre jo, og så sige, jamen, så kan jeg lave det content, jeg nu kan man sige. Og sådan er det jo. Altså, så jo. Men jeg tænker sådan set lige om lidt, at så skal vi op og se, om vi kan få fat i et lille webinar til mig. Og ja, og så skal vi bygge videre på basen også. Det skal vi også have noget i dag. Så, men vi har en masse ting, vi sådan set skal nå. Så jeg tænker sådan set bare, at vi skal se at komme i gang. Men jeg skal lige noget først. Jeg skal lige have lukket mit Steam ned, som vi nok kunne se før. Så så jeg gerne sige, at vi ses lige om lidt, mens. Og så er jeg tilbage igen. Oh yeah, mates. Og I kan se, der er allerede, der er spawnet de første Wyverns herinde i hvert fald igen. Det er jo selvfølgelig, det er jo super, super nice, at lad os bare håbe, de ikke overspawner, som de gjorde tidligere. Jeg fandt en glitch i, at, hvad det hedder, når det var, jeg havde taget et æg sidste gang. At, I ved godt, så flyver man fra dem. Og man har noget distance på det, og det er super, alt det her. Men man har også tidligere kunne det der med, at du har kunne aflede Wyvernsene. Det kan jeg ikke mere. Det kan jeg simpelthen ikke få lov til. Jeg kan godt aflede dem, men de kommer tilbage igen. De kommer tilbage igen mod mig. Og hvorfor? Det ved jeg simpelthen. Jeg ved ikke, om det er en ny mekanisme, Ark har valgt at gøre i det hemmelige, kan man sige, uden at de sådan ligesom rigtig har annonceret det. Jeg ved godt, de har buffet nogle af tingene på Wyvernsene og sådan noget. Gjort dem langt mere aggressive. Men jeg mener ikke, at de skulle være mere, hvad kan man sige, det der hedder persistence. Altså, at de skulle være mere udholdende i forhold til det med, at når du tager deres æg, at de så jagter dig over længere distance i hvert fald. Godt, at vi allerede har fået en Wyvern på os. Det har vi ikke. Og det er altid noget. Så, men det er i hvert fald ikke noget, de har meddelt i nogle patch notes. Altså, de har selvfølgelig meddelt, at de er blevet mere aggressive. Og det er fint nok. Det er det sådan set fint nok, men det gør man sådan set ikke noget. Ligesom man siger, så den der retsmæssige distance, man alligevel har til dem, det gør sådan set ikke rigtig noget i forhold til, at det er et lightning i det her. Det kunne meget vel være, at det er det her, vi skal have. Og kan jeg ikke se, hvad det er. Jeg kan da ikke tage. Er det bugt?
I mener ikke, det er ægget i bogt, vel? Altså, seriøst, ark. Jeg går fuldstændig amok, jeg gør. Altså. Nå. Det ser sådan ud. Ja, det er bogt. God damn it, altså. Nå, men i hvert fald så var der rigtig, rigtig mange af jer, der også kiggede ind forbi Pixel TV's livestream. Og det var super, super nice lige at komme ind og sige hej. Det er jeg super, super glad for. Det betød rigtig, rigtig meget for mig. Jeg håber også, I fik noget ud af livestreamen. Jeg ved godt, at jeg var meget... Hvad kan man sige? Jeg vil ikke sige, at jeg var kritisk, men jeg synes, jeg har forsøgt at være meget neutral, men samtidig også fremhæve nogle af de gode ting, men også især nogle af de dårlige ting, der er ved ARK. Fordi jeg må erkende og så sige, efter at have bagt snart 2400 timer i det her spil her, så er spillet, det er super, super fedt, og jeg kan godt lide at spille det og sådan noget, men jeg synes bare også, en gang imellem, så synes jeg lidt, at spillet står stille på det plan, som det helst ikke skulle stå stille på. Og det gør mig som, hvad kan man sige, som spiller, men også som YouTuber, gør det mig, jeg undrer mig. Jeg undrer mig rigtig, rigtig meget over, hvorfor man ikke vil videreudvikle den del af det, som sådan set gør spillet så godt, som det nu ellers tid gør. Jeg synes tech-delen er synd, at man videreudvikler så meget på den del af det, fordi det er ikke en del, der er særlig elsket i spillet. Det er mere nogle af de forskellige mechanics, der er. Bane starten er jo højt elsket af mange folk, det der ene, det skal vi slet ikke have. Og det vil jeg også give folk ret i, at starten er noget af det allerbedste, der er i ARK. Der er ikke noget bedre end at starte på en ny sæson og sådan noget. Men jeg synes også, at man kan sige, at jeg synes de mods, der er, gør rigtig, rigtig mange gode ting for spillet. Men der er selvfølgelig også mods, som gør, at spillet bliver meget... næsten for meget anderledes at spille. Og det ser jeg også et problem i. Især. Og det er altså også en del af det, kan man sige. Desværre. Og jeg synes, det er synd, at blande sådan noget som det der flyer nerf der. Jeg skal prøve at se gamma 4 her. Det burde ikke være... 296. 296 er fuldstændig vanvittigt. Okay, hvis jeg overlever det her, får vi en kongewiven. Fuck. Fuck. Huha. 296. Vil 296. God damn it, man. Okay, birdie. Fly. Flyv, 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 flyv. Og jeg ved allerede godt nu, at vi har for meget gamle på alt det her. Alt det her. Men jeg kan ikke rigtig godt ud ved det. Så som det er lige nu i hvert fald, så er jeg nødt til bare at tage det som det er, og så sige, jo, hallo, og så derudad. Så jo, lad os give den gas her. Fuck. Flyt jer nu. I møg tingens der, altså. Men prøv lige se, hvor meget de jagter en. Altså, jeg synes, det er blevet, nu kan jeg lige op dem der. Skulle jeg gerne gå knap så lang tid, før den der den også giver op, fordi den har fået mere, hvad kan man sige, godt nok. Men prøv at se, den bliver ved med at kigge over. Kan I se det? Den bliver ved med at kigge over. Jeg forstår det ikke. Hej. Hmm.
level 296 lightning af. Jeg tror, jeg vil våge den påstand og sige, at det er nok det højeste lightning af, eller det er det højeste Wyvern af, vi nogensinde har fundet i den her form for ark. Jeg ved også, at vi har ikke spillet normalt med de her type stats her på, men alligevel, det her, det bliver et awesome A-pips, det her. Er I så vanvittige, mand? Nej. Altså. Lad os lige prøve at kigge på det her. Level 296. Jesus Christ. Altså. Så, der kan man have gamle fisk der. Jamen, de flyver ikke efter os mere. Nej, det var det. Hy her. You're freezing. Hvorfor fryser jeg? Hvorfor fryser jeg lige her? Jeg er jo et stykke væk fra vinteren. Nå, det var det. Fordi altså noget, vi skal huske, det er jo, at vinterland, eller vinteren her i på det her map her, er simpelthen så hård og rent temperaturmæssigt, det er helt vanvittigt. Altså. Nu er jeg i Easthang igen. Nå, det var fandt. Så det sidste, vi skal hjem, skal vi lige have lavet os en basen, så skal vi have lavet os en lille, hvad det hedder, nu har jeg glemt, hvad det hedder. Jeg har fuldstændig glemt, hvad det hedder. Vi skal have et skab til at have den i. Eftersom vi ikke kan lave elektricitet endnu, så skal vi jo selvfølgelig have et bind til det, kan man sige. Så der er hyæner og sabertooths her. Og her, der bor Sirk. Sirk, han bor lige herovre. Som I nok har husket. Så det er jo ikke alle af jer, der er et eller andet sted til med lige nu i hvert fald, der har set, hvad jeg har fået bygget her. Det er jo bygget på en livestream, det her. Så det er ikke så mange af jer, der har fået det her set, måske. Men prøv lige at se her. Har jeg fået bygget mig en lille platform. Fået sat en gate i. Yes. Og sådan en lille arbejdsplatform her. Og så hernede. Og så hernede. Der er altså bygget starten på min base hernede. Så det bliver super, super godt. Så skal vi lave nogle flere platform med plads til vores dinos og sådan noget. Så lad os lige prøve at se her. Vi skal have lavet bind, nemlig. Preserving bind, det er jo det, det hedder. Fiber, stone, thatch og wood. Yes. Har vi ikke det her i? Nej. Det var ikke hejt, vi skulle have. Vi skulle have fetch, fiber. Vi skulle have 30 stykker wood. Vi skulle have lidt sten. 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 Hvor finder vi stenen henne? Så, men vi skal da have til med den der giga dag. 144 alligevel. Det er sgu sådan rimelig. Det er også fornuftigt level at få en giga i hvert fald. Der er en skildpadde. Den kunne vi selvfølgelig også tage til i stedet for, hvis det var. Ja, lad os lige prøve at se her. Preserving bin. Kom så. Lad os lige prøve at se her. Preserving. Det var der. S+. Ja tak. Og vi skal bruge noget mere sten. Mere flint også. Skal vi netop bruge til noget spark powder. Så fordi al sparkpowder, vi har deroppe, den er sådan set afsat til det, der hedder gunpowder. Og gunpowder skal vi bruge til at lave tranquilizer. Fordi man kan sige, nok har jeg 104 tranquilizer darts, men det er altså på ingen måde nok til, at vi kan bruge det til at lægge den her giga dernede. Så der skal jeg altså i gang med farm. Helt vildt. Så lad os lige prøve at se her. Ja, der lå allerede en del, ikke? Jeg skal lige lade dig op. Og så vil jeg faktisk gerne lige have det der sten der med der. Og så det der derude. Kom her. Og så tager vi lige og sætter dig her et eller andet sted. Hvor skal vi sætte dig henne? Vi sætter dig herovre, kan vi ikke der? Det er et godt sted at stå. Åh, der tænker jeg. Yes. Mhm. 54. Lad
Lad os se, hvornår spoiler det her? Okay. Og det er sekunder, det er minutter, det er timer, og det er dage. Godt nok. Der går en hel del mængde dage, må man sige, før det spoiler. Så man kan sige, der går rigeligt med tid. Vi skal nok nå at få det her hatchet i hvert fald, uden det bliver et issue. Men man kan så sige, det er så selvfølgelig in-game dage, men sekunder er jo, så... Så må det ikke, det går alligevel. Så, men jo, jeg tænker sådan set, det bliver en mega fed base, vi får lavet her. Glæder mig sådan set vanvittigt meget til at få gjort noget mere ud af den. Man kan så sige, hvorfor bygger du så ikke noget mere hen? Hvorfor laver du ikke daily upload og sådan noget herindefra? Fordi jeg også godt vil lave noget Dark and Light og sådan noget. Det er altså også super, super hyggeligt at sidde og spille Dark and Light og... også Extinction Core, ikke Extinction Core, Eternal 4, som også er tilbage nu, jo, ikke også? Altså, det er også super, super, super awesome at være tilbage på det. Hvilket der jo kommer i morgen. Der kommer Ark Eternal 4. Så til jer, der gerne vil have det, i hvert fald. Så... Lad os se. Nu skal jeg lige give den gas med lidt mere. Skal vi selvfølgelig lige have harvestet metal, og vi skal sådan lige have lavet et par små ting og sådan noget. Men det kan jeg nu godt lige lave off-cam. Tænker jeg, uden det går for meget galt for os et næste sted. Så I ikke skal have, hvad kan man sige, 20 minutters video med... med hvad? Shit! Damn. Så I skal have 20 minutters video med mig, der farmer rundt. Level 216 female rigs. Ikke næsten 17, vi ikke tæmmer den. Men er det bare mig, der tænker det? Meget små. Er det ikke næsten 17? Tænker jeg sgu. Okay. Flot, siger jeg. Flot. Hey, smukke. Vil du komme med her? Ej, og falde det ud over. Din store klumpe dumpe, mand. Hvor er du henne nu? Ja, du går rundt her. Rigtig og hygger dig, hva'? Altså, det er jo næsten synd ikke at tæmme sådan en som den der. Man kan så sige, så nu går den snart ind i Farisinoen, og det er også lidt issue, sådan at sige. Nå, lad os lige prøve at se. Okay. Jeg går lige det der med, at jeg sagde, jeg tror, vi skal i gang med farm, og vi skal bla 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 bla, og alt muligt, og så ender det så ud med, at vi faktisk går i gang med at tæmme en Rex. Sirk, du er også bare... What? Er det ikke dens ben, det der? Er vi ikke enige om, det er dens ben? Der har vi halen. Okay. Jeg har en anden idé. Here, prøv at se. Here, vi skal lige her. Lige op her. Ja. Det er vi simpelthen nødt til. Vi er simpelthen nødt til lige at flyve her. Bum. Lande her. Nej, giv slip. Tak. Tak. Yes. Just like that. Det er sådan set perfekt, det her. Men hvordan fanden får jeg lige dig op herfra? Goddammit, mand. Jeg skal også finde ud af, når jeg skal til den der giga der, jo. Jeg skal også lige finde ud af, hvordan fanden lige får den op. Man kan sige, den er jo mega lang væk, så det er ud langs vandkanten. Jeg skal gå med den hele tiden. Der kan ikke gå noget mellemvej eller noget som helst. Og så faktisk nødt til at gå hele vejen langs kysten heroppe. Det bliver lidt et problem. Lidt et problem, ja.
Men må ikke det går, altså. Hej Rix. Hej smukke. Hvad så? Du er godt nok fin i den farve der, hva? Ja, det synes du også selv, hva? Du ved godt, du er pæn. Ja, det gør du. Ja. Mhm. Ja. Mhm. Den er da fin i den farve der. Det er da helt vildt. Sådan en brun, grå-ish thingy. Er du på vej ind nu? Nå, nu danser du lige lidt rundt, hva? Hva? Er du på vej væk? Hvor skal du hen, smukke? Hva? Mhm. Ja, det er godt. Det er godt. Dygtig, Rix. Kom. Nej. Okay, riflen er snart kun halvdelen af sit health tilbage, kan man sige. Så godt, vi har 50 arrows på hero deroppe også. Hvilket er et fantastisk godt navn til ham, fordi han har faktisk reddet mit liv et par gange, må man nok sige. Så jeg kan bare slet ikke ramme lige nu. Hvad sker der lige for det? Det er tredje forsøg, det der. Smuk, gider du godt? Nu rammer jeg stenen. Hallo, lad nu være med at gå rundt sådan der. Jeg bliver sindssyg af det. Bare nu ikke pisser den der af, fordi den får du flæk af. Altså. Åh nej, nu ramte jeg dig. Nu ramte jeg den. Det var lige godt satans. Prøv at se, den forsøger at stikke af, den gør. Mm-hmm. Så I kan godt begynde at stille og roligt tænke på, hvad skal en 216 female Rix, hvad skal den hedde? Peeps? Det kan I ellers godt begynde at tænke over. Er du stuck der? Det tror jeg, du er. Mm-hmm. Hvad så? Lad nu være. Lad nu være. Du skal forhåbentlig ikke have alle 107 pile. Det håber jeg nok ikke. Det vil jeg være møgkæd af. Nej, ikke ud i vandet. Ikke ud i vandet. Vel, fordi så drukner du bare. Lad nu være. Sådan. Hvorfor er den, den bare går rundt? Altså. Ej, mand. Altså, siden hvornår blev en Rix bange for, at man havde skudt pil i den? Altså. Ark, please. For fanden da, altså. Nå, kom nu. Nej, du skal ikke til at æde grisen også. Ja. Jeg har brugt lidt tid på at jagte den, mig. Du skal snart til at spise igen, ikke? Lige snart du kommer ned og putter sove. Så kom nu. You can't be serious about that. Yes. Hej, smukke. Kan jeg kigge frem igen? Ja, sådan der. Jeg tror lige, det var en vel lækse der. Det var den så ikke. Goddammit! Den flytter sig lige i det sekund, hvor jeg tænker, okay, nu trykker jeg. Lad nu være, altså. Okay, den er vild, så jeg kan lige registrere. Hit markers, please. Mhm. Øj. Okay. Nu gør du bare for at drille mig, det der. Fordi du tror, du er safe derude, hva? Du tror bare, du er safe ude i vandet. Du kan glemme, smukke, kan du? Glem det.
Det er som om, det ved, hvornår fanden er, jeg skyder, altså. Gå nu ned. Nu holder du, altså. Okay. Go down. Det kan sgu ikke passe, det her. Hvor bliver det nu af? Du er der. Gå nu ned, altså. Ikke herfra, men gå ned. Læg dig ned og sov, eller sådan noget. Okay. Okay. Kunne du please blive ved med at gå op i det hjørne? Nej. Okay. Ja. God damn it, man. Det var da utroligt. Det var da simpelthen utroligt, det her. Hvor mange skud skal du have? Altså, jeg begynder at frygte den der giga der, og så tænker jeg, skal jeg have 400 darts, eller hvad skal jeg til den der giga der? Altså, eller hvad? Altså, det her, det er, altså, gå nu ned. Så tykkel i grisen. Ej, man. 10 darts tilbage. Så du har lige knapperne op for 100. Du har. Okay, jeg har misset måske 8 stykker, ikke? Altså. Men. Ej, nu hold du op. Hold op. Okay. Nu begynder jeg virkelig at blive bange for at give dig en, når du er ude i vandet. Altså. Prøv at forstå, jeg putter omkring 100 skud i den. Og så lægger den så ude i vandet. Okay. Godt. Yes. Go down. Gå ned. Altså. No. Okay. Du sidder stok der. Du sidder simpelthen stok der. Yes. Okay, vi har en i den der. Okay. Lad nu være. Gå nu ned. Ja, gud, jeg er grisen. Gør eller andet. Bare ikke ud i vandet. Vel, klumpe dumpe. God damn it, altså. Nå. Skal vi ikke sige, at når hende her, damen her, hun bestemmer sig for, at hun gerne vil ned og ligge, så hiver jeg jer tilbage igen. Og så ses vi lige om lidt, mains. Og så er jeg tilbage igen. Og det er bare karma-jagt, det her, så det er helt... det gør helt ondt, det gør, altså... Ikke noget med, at jeg har brugt alle mine darts, jeg har også brugt... næsten alle mine arrows, som I kan se. Jeg havde 53 arrows tilbage. Og ved I, hvad riksen den så gør? Ved I, hvad riksen den gør? Den går over, og så begynder den at bide i ferrocinoen, der herovre. Jeg tror, ferrocinoen er rimelig højt level, fordi... Prøv lige at se. Der ligger hun.
Hun er så smuk. Hun er så smuk. Og nu lægger hun der. Og den der åndssvage farosino, den 144, den har bare flækket den totalt, den her. Øj, man. Altså. Men det kan man jeg simpelthen, og ja. Sådan er det svære, peeps. Sådan er det svære. Så, men jeg tænker i hvert fald, at flyver vi lige op med det her. Men jeg tænker lige, vi lige kan farve det sidst her. Sådan lige der. Bum. Og vi lige tager farven lidt mere flint her. Så jeg i hvert fald har masser af powder. Så at det ikke spoiler lige forløbig i hvert fald. Så det er en her. Så men hvis I synes, vi skal udrunde det i næste afsnit, så kan I vise det mig super, super nemt ved at skrive en kommentar dernede. Det synes jeg i hvert fald ikke var super, super nice. Hvis du som altid rigtig godt kan lide det her ark her, specielt Ragnarok, så kan du vise mig det super nemt også. Jeg smider det her afsnit like. Du sætter kæmpe, kæmpe stor pris på. Og så selv, hvis du håber på, at det bliver en male eller en female, hvad tænker du så? Har du så allerede fundet et godt navn til den? Det kunne være super, super nice jo. Hvis I allerede nu er begyndt at tænke, jamen hvis det der ene, det bliver en male, så skal den hedde Puff, eller hvad ved jeg, altså, hvad ved jeg, peeps. Men i hvert fald, lad os bare sige, men i hvert fald, så har vi i hvert fald nu et level 296 Lightning Wyverny. Det er fuldstændig helt vanvittigt, og jeg glæder mig super, super meget til, at vi får det udrullet. Og det betyder, så vil naturligvis også, at jeg skal i gang med at have skaffet mig med Rivenmælk. Så det bliver nok det næste issue, vi skal have kigget på. Men ja, det er jo noget, vi nok basically først får kigget på i næste episode af Ragnarok. Så, men jeg håber igen, at vi ses allerede i morgen til noget Ark Eternal. Og så håber jeg bare, at I får en super awesome dag. Kan I have det godt, peeps? Hej!